Det er virkelig. Har du gæst? Jeg har. Jeg er så sulten, man begynder at gå ind med noget. Jo, det er bare fortsæt. Gør vi det? Ej, hvor er det irriterende. Jeg ved ikke, måske. Eller er det ikke? Kom af, nej, kom af. Eller er det ikke? Eller er det ikke? Eller er det ikke? Hvis du har et hold Det er, hvis man har et hold. Okay. under Karl Johan og Peter. Okay. Hvad tænker du? Ja, det. Hej! Hej. De kan også sige De kan også sige hej mig og Mette, for eksempel. Næste gang så sætter vi en sang. Lidt mere forberedt. Bare tage til afsted. Det er ikke 5 måneder. Indtil hvor forberedt er der? Går den noget bedre? Jeg tænker, du skal lægge musik på. Who the fuck's Justin Bieber? Hej